Jeg hedder Lisbeth, og jeg er sundhedskonsulent i Faaborg Midtfyn Kommune. Det her er en konkurrence for medarbejdere i Faaborg Midtfyn Kommune om at fortælle den bedste rygestophistorie. Baggrunden er, at vi her i Faaborg Midtfyn Kommune har en vision om, at alle medarbejdere skal være røgfri i arbejdstiden fra den 1. januar 2015. Og det vil vi gerne nå igennem dialog og motivation. Så derfor så opfordrer vi til, at du kommer og fortæller din rygestophistorie. Hvad var det, der skete, dengang du holdt op med at ryge? Vi håber, det kan være med til at inspirere andre rygere til at holde op med at ryge. Blandt dem, der deltager i konkurrencen, der trækker vi lod om et wellnessophold for 2 personer på Commonwealth Palace Park, og opholdet har en værdi af 3.000 kroner. Hvis du vil lægge noget op, fortæl din historie og dine erfaringer, så find din mobil eller din iPad, indtal din historie, den må maksimalt vare 1,5 minut, og start med at fortælle, hvad du hedder og hvilken arbejdsplads du arbejder på. Når du så har fortalt din rigtig gode historie, den kan være sjov eller alvorlig, den kan have kant, du bestemmer det selv, så uploader du den til YouTube. Og det kan du finde noget mere vejledning i en mail, der er sendt til din arbejdsplads, eller plakater, der hænger på din arbejdsplads. Selve konkurrencen, den starter fredag den 14. juni 2013 og løber til søndag den 6. oktober, også 2013. Og i uge 41, der finder vi vinderen, og vinderen får så overrakt sin præmie, altså et wellnessophold. Vi har et dommerpanel, og dommerpanelet kigger på antallet af likes, men de kigger absolut også på, hvor motiverende din historie den er for ryger. Så fat mobilen, fat din iPad og kom i gang. Vi glæder os til at se din historie.